Goddag og velkommen til den anden video her om groovespil i trommerne, altså om vores basis trommerytmer, som vi lægger det andet op af i pop-rock arrangementet i den skriftlige disciplin i musik i gymnasiet. Så det vi så på i den første del var sådan en entaktstruktur, kan man sige, og grundlæggende spil. Det vi skal have med her, det er så lifts og totaktstrukturer i trommerne. Så lifts, lad os starte der. Vi havde vores basisrytme, kan man sige, her, som vi lægger alt det andet op af. Og når vi så gerne vil arbejde med en liftet struktur, så er det altså, at vi udskyder i den her type arrangement, som er pop og rock, som ikke er funk eller hiphop for eksempel, så er vores liftstruktur på 8. delene. Det vil sige, når vi lifter noget, så spiller vi noget en 8. del for tidligt, så at sige, i forhold til, hvad der ellers ville være den betonede placering i takten. Så for eksempel et liftet træslag, det er et slag og træslag, vi kan lifte i den her struktur. De andre kalder vi bare synkoper, så lifts er en type af synkoper. Så kan vi fjerne vores træslag her i stortrommen, og så i stedet spille det på 2 og, hvor vores lift så vil ligge her. Så har vi liftet træslag i det her tilfælde. Og det vil vi typisk kombinere med, at bassen så også lifter træslaget, så det tydeligt høres, at det er en klar liftstruktur her. Men det vil være vores basisstruktur bare med liftet træslag. Så hvis vi vender lidt tilbage til det vi havde før, vores basisstruktur her, så den næste del vi så vil udvide det med, det er i det hele taget at se på totaktstrukturer, fordi vores pop- og rockmusik i den her genre, og de fleste genre inden for det, der er det ofte sådan, at vores, man kan sige, periodeindelinger vil være de her, det vi egentlig kunne kalde totalspotenser, eller toerpotenser. Så 1, 2, 4 og 8, 16, der er noget, der typisk gentager sig efter så mange takter. Så det vi for eksempel har det her, det kunne være en entaktstruktur, det er det vi havde i den anden video, så gentager vi bare den samme takt igen og igen, muligvis med nogle variationer efter et eller andet antal takter. Men det vi så vil se på her, det er så at gentage efter 2 takter i stedet. Vi lægger en ekstra takt på her, og så gentager vi bare den samme takt som udgangspunkt. Vi har stadig vores basisstruktur. Men det vi gør, det er så, at vi kan spille 2 forskellige ting i de 2 takter, og så gentage dem, sådan som vi ellers gentager og bliver ved, og spiller dem lige så længe det skulle være. Så for eksempel kunne det være, lad os sige, vores rytme med forvægt her, og det kunne for eksempel være et liftet, eller hvad det ikke, et forberedende et slag her, en forberedelse af et slag hver anden takt. Så man kunne have den her struktur for eksempel som en totaktstruktur, der bare blev gentaget. Så skal vi lige have den til at spille forfra. Eller måske lad os sige et dobbelt lille trommeslag til sidst, eller et eller andet. Men pointen er i hvert fald, at vi har noget, der er forskelligt i de 2 takter, men så er det de 2 takter, vi gentager igen og igen. Det er vores 2 takter, vi kunne kalde en totaktscelle inden for trommerne, og dem vi arbejder med. Der kan vi lave alle mulige variationer, kan man sige. Grundlæggende de samme variationer, som vi har set inden for en takt, så kan vi bare tage en i den ene takt og en i den anden takt. Og typisk noget, kan man sige, som på en måde arbejder med en struktur, der viser sådan en aktivitet, typisk lidt som her, som siger, at vi har noget, der sætter i gang, og vi har noget, der lægger op til, at nu starter vi forfra igen på en eller anden måde. Det også kunne særligt være vores åbne hi-hat, som også var en mulighed sidst, at sige, at det er i den anden takt, så lægger vi en åben hi-hat ind for at sige, det er den her del af totaktstrukturen, vi er i. Det, der så bliver særlig interessant i forbindelse med det, vi snakkede om før, det er så netop liftstrukturen. Så vi kunne arbejde med for eksempel at have et liftet træslag i den ene takt, sådan her, men ikke i den anden takt. Det er en mulighed. Men især det, der så bliver muligt her, det er at lifte et slaget. Det kunne vi også godt gøre i bare en enkelt takt, hvis vi vendte helt tilbage til bare at arbejde i den enkelte takt her. Entaksplanet her, og så lifte et slag, så skulle vi jo fjerne et slag. Det bliver lidt kringlet at se på nemlig her. Men så skulle vi fjerne et slag, og så spille på 8. delen før, og den ligger jo så herover, fordi det er noget, der gentager sig selv hele tiden. Så vi kunne godt have det her stående, som det er her. Jeg vil lige prøve at høre det. Og det, der sådan sker, det er, at vores pulsfornemmelse måske nogle gange bliver snydt lidt, og det har man typisk i sådan nogle kubanske strukturer og andre latinamerikanske strukturer typisk, så kan vi godt lifte et slag egentlig konsekvent. Men det ser vi ikke så meget i pop og rock, der kan vi godt lide, at vi har et tydeligere
et slag på den måde. Sådan der. I hvert fald i der, hvor vores periodestruktur starter. Så det vi vil se her, i den her del, det er typisk, at vi lifter hvert andet et slag. Så vi har et tungt downbeat på et slag her i den første takt, men ikke nødvendigvis i den anden takt, der kan vi tillade os at lifte et slag. Og her til, i forhold til, kan man sige, den her særlige disciplin, den skriftlige disciplin i gymnasiet, så vil vi gerne lægge det andet på melodien og se, lifter den også hvert andet et slag, eller bare hvert et slag, så tillader vi os i hvert fald kun at lifte hvert andet af det. Og det vil sige, at vi fjerner igen stortrummen på et slag, og forskyder og sætter stortrummen ind på 4 år i stedet. Så kan vi så også gøre det med 60-slaget, vi kan også lave alle de andre små variationer. Vi kan også for eksempel sætte et ekstra stortrumslag bagefter, så vi ikke får så lang tomhed, kan man sige, mellem stor og lille trum her, hvis det er det, vi ønsker. Der er mange muligheder, men det væsentlige er, at vi spiller ikke på et slag, men spiller på 4 år i stedet. Så får vi den her struktur. Og det er altså den, kan man sige, der bliver udgangspunktet for det, vi laver. Så kan vi lave alle mulige andre variationer selvfølgelig. Vi kan lave særlige begivenheder og oplæg. Men det her er vores man kan sige, liftet et slag. Det er den struktur, vi går ud fra. Igen, vi fylder taktpositioner ud med store trommeslag især, men også ekstra lille trommeslag. Det kan vi sagtens gøre inden for det samme. Alle mulige variationer. Vi kan også lifte 60-slaget i, lad os sige, takt 2 her for eksempel. Og måske endda et helt ekstra lille trommeslag her. Vi kan fylde alle mulige ting på, men det væsentlige er, hvis vi skal have hvert andet et slag liftet, at vi så ikke spiller her på et slag, men spiller på 4 år. Og tilsvarende skal bassen selvfølgelig så også ikke spille på et slag, spille på 4 år, så har vi en tydelig liftstruktur, som høres klart også, fordi igen det her med, at bas og stortrummen lyder lidt ens i klang, og derfor med, hvis vi lifter det ene sted, men ikke det andet, så fremgår liftet ikke lige så tydeligt. Så det her kunne være et eksempel, altså på en totakts celle, kan man sige, men med liftet et slag. Og vi kunne selvfølgelig også sagtens have den uden det liftede et slag, og det ville stadig være en totakts celle på den måde. Sådan kunne vi også sagtens arbejde her. Så det er stadig med liftet 60 slag her i takt 2, og ikke i takt 1, og vi kunne gøre det omvendt. Alle de her ting er mulige. Det må selvfølgelig meget gerne kommentere melodien, hvis melodien har nogle strukturelle lifts, altså her, som det bliver gentaget igen i de her totaktsperioder, jamen så endelig bruge dem i forhold til 60-slaget især. Men det er ikke noget krav til selv. Vi kan sagtens spille mod melodiens liftstruktur i bas og trommer. Som hovedregel vil vi dog sige i den her type musik, at der lifter bas, og skal bas og trommer lifte mindre end melodien. Det vil sige, hvis melodien ikke lifter et slag, så bør bas og trommer heller ikke gøre det, medmindre det er ligesom en særlig begivenhed, at melodien ikke lifter det. Men i det tilfælde, så er det måske også en meget smart idé at lave en særlig begivenhed i bas og trommer der, og på den måde tilpasse det. Det er i hvert fald mulighederne. Her er totaktstrukturer og liftstrukturer. Jeg håber, det giver mening, så kan I bruge det i jeres arrangementsarbejde. Tak fordi du lyttede og så med, og på genhør en gang.